Denne video er ikke sponsoreret af Excelbyg Warp. De var bare så søde og giver os noget tøj. Så er vi kommet i tøjet til afsnit 1 af Byggerådet. Ikke far? Mm. Jeg har lidt bolsje i munden. Vi skal til at skære nogle tapetplader. Nej, vi skal ikke skære tapetplader, vi skal skære troldtægtplader. Nå ja, ikke tapet, nej. Det er det, vi skal tage ned i. Ja, det er det, vi også skal tage ned. Vi skal skære troldtægtsplader til de 2 huller, vi lige skal have dækket derude i gangen. Og jeg filmer det hele. Så ved jeg ikke, så vi skulle vente. Okay. Farvel! Skal du ikke sige til kameraet, så tror du går? Jamen, jeg sagde det til dem. Nå, okay. Det er fordi, de skal til gymnastik. Godt. Vi skal starte med at... Nu håber jeg ikke, I går i vejen for det kamera. Vi skal starte med at måle. Det var også bare det første. Ellers kan vi jo ikke skære den i den rigtige størrelse, hvis vi ikke måler. Ja. Det er ikke det. Ups. Jeg har lige lagt den, for vi skulle ikke. Jeg troede, det var den, der vi skulle skære. Vi har den her, vi kan lige så bruge resten først. Så skal vi lige ud og måle derude. Ja, så går vi skal skære 2 stykker, der passer derude. Så derude går vi ud og måler, så tager vi det op, og så skærer vi. Ja. Så det giver mest mening. Det gør vi. Det gør vi simpelthen. Så nu går vi ud og måler. Sådan. Bum. Bum. Der er måske lidt mørkt, men... Der er lidt mørkt, ja. Men vi skal ikke måle så meget, så kan vi hente en lampe, hvis det er. 49,3. 49, ja. Er den også det i den anden side, så? Så har vi skære. Nej, det er den ikke. Så har vi skære pladen på. 9, tror jeg. Den er faktisk, sagde 49,3 herovre. Den er meget mindre derovre. Det er den. 49,3, den er god nok. Men Det herovre er den ser faktisk... også ud til. Nej, det tror jeg ikke, du kan se. Jo. Prøv at kigge herfra. Så er det kun 48,5. Prøv at kigge herfra. 49,3 måler vi først. Ja. Vi tager 49,3 først. 49,3, og så skal vi have lidt af fra, det skal ikke være så, hvad det hedder, helt præcise mål, så kan du ikke få nok på plads. Så 49,1. Ja. Første plade. Ja. 49,1. Og så kan vi skære i den ene side, så må vi skære den anden bagefter, når den er kortere. Godt. Så lægger vi den her. Så skal vi skære den over med en bøksav. Så det er faktisk, i det her tilfælde, så er det faktisk nemmere, hvis vi skærer den vej der. Fordi så skal vi ikke, så står vi ikke oven i stregen. Så lægger vi skinnen på. Og der skal vi skære, vi har lavet den, så vi skal skære stregen væk. Lige så kan man kunne se den her, så skærer vi den væk. Og derover, ikke? Er vi enige om, den er lige? Ja. Så det der, det er det før? Det her det er det stykke, vi beholder. Og det her det er det stykke, vi skærer af. Ja. Derfor skærer vi på den side. Mm. Og det er den her sav herovre? Det er saven herovre. Nu ved jeg ikke. Nu ved jeg ikke lige, hvordan det bliver med den lyd, om den larmer for meget, den her, men det må vi se. Hold jer for ørerne. Jeg tror ikke, den er røg. Er den ikke fin? Yes. Må jeg måske gøre den anden? Så jeg lige at se, hvordan man gør. Ja. Så starter støvsugeren. For ellers er det ud over det hele, når vi står indenfor. Jeg har lige skruet lyden ned på det her klip, så I ikke fik ondt i ørerne. Første snit. Jeg retter lige den her sådan. Så skal vi bare lige ud og måle igen, ikke? Ja, den her det er så bare en rest, vi ikke skal bruge sådan noget. Så har vi det første snit. Så skal vi så måle, hvor bred den skal være, for den her skal vi dele i 2 jo. Nu er den lang nok. Ja.
skal vi dele den i 2. Så kan vi lige vende sådan her igen, for så vender den ligesom den skal være derovre. Den her side, der er her, den skal over den side derovre, og den side, der er her, skal den bytter den rundt på den, så kommer det til at passe. Det er sådan lidt underligt. Ja. Så den her skal vi finde ud af her, hvor lang den skal være den vej. Ja. Og det vil vi lige prøve ud mod. Ja. Yep. Og vi starter herovre. Ja. Så her i den ene ende er den 28,7. Er det fint, du kigger på den forkert, eller på den anden side. Det er herom lidt. Jeg kan også vende den om, men så er der ikke nogen af os, der kan se det. 28,7, og så inderst herinde er den 28,5. Så den skifter, eller hvad? Ja, det er fint, at væggen ikke er helt lige. Det kan man ikke regne med et gammelt hus. Ja. 28,7, 28,5. Dem, der boede her før, de boede her i 60 år. 28,5 i den anden ende, ikke? Prøv at se her, hvad kan jeg gøre? 28,7. Prøv at fjerne den op. Så satte jeg den på 28,5. Jeg sætter stregen, fordi vi skal have 2 under, ikke? Så hvis jeg sætter den her, så sætter den så på 28,5 og mål, og så sætter vi ned på 28,3, for at vi kan få den op på plads. Hører I efter, hvad han siger? Sådan. Godt. Så skærer vi det. Ja. Skal du skære den her gang, så eller hvad? Det vil jeg gerne. Og hvad for en er det, vi skal beholde af det? Den her, det er den rigtige, så vi skal skære den der. Yep. Det vil sige, så vender vi den sådan der, ikke? Ja. Vi skal nok helt herover. Hvor er stregen? Den er der og der. Ja. Så lægger jeg den her op for dig. Vil du have høreværn på? Nu sagde du den larme lidt, jo. Ja, det kan jeg godt. Det hænger lige der. Tror du også, kameraet kan få høreværn på? Det tror jeg sgu ikke. Du må klippe det ud, du. Ja. Og nej, jeg snakker ikke jysk. Sådan. Skal du også have nogen? Nej, det er fint. Okay. Så starter du støvsugeren først. Nej, på en hånd. Jeg har lige skruet lyden ned på det her klip, så I ikke fik ondt i ørerne. Så fik jeg også prøvet. Så den her, den skal vi bruge den anden side, den gemmer vi lige. Ja. Men den her, det skulle gerne være det stykke, vi skal bruge. Ja. Og så se, den er fin, den er ikke flosset nogle steder. Så den kan vi prøve at holde op derude, så den passer. Og når den ved, den passer, så putter vi skruer i. Ja. Sådan. Ja, vi skal have 2 kameraer. Sådan her. Ja. Så må du ikke helt nå, Mikkel, men vi tager lige stigen bagefter. Ja. Skal vi se, om den passer, eller vi har skåret den så godt, at den faktisk bliver for stram. Ja, det. Den passer næsten ikke. Kan du få den op? Nej, det kan jeg umiddelbart ikke. Vi har faktisk skåret den lige en lille smule stram, så vi skal have lige en my af. Ja. Hellere lade den for stor første gang. Det er bedre. Vi kommer lige om lidt igen. Så, nu burde der være nok. Nu har vi lige skåret en lille bitte smule af den ene ende. Så får vi se, om det er nok. Ellers får den bare slet den anden side. Se der. Ja! Den passer perfekt, du. Så skal vi bare lige have skruerne i, og så må du skrue den fast. Bum. Skal vi nok have en stige. Skal vi se på billedet, hvordan vi skruer i? Yes. Ja. Så er vi kommet ind til skruerne nu. Så har vi de her sjove nogle her. Dem kan jeg godt huske. Kan du huske dem? Det er dem, man tager dem her på. Man sætter den i hjørnerne her, og den er jo midt på, men så lang er pladen ikke. Så får du 4 skruer, en i hver hjørne, og pladen er så ligesom det der. Hvad har du der? Det er 3 og 4. Og så skal vi have den skruemaskine, du... Hvor løb du af med skruemaskinen før egentlig? Den tog du i hånden. Den er herovre. Nå, der, sorry. Så sæt den lige fast først, og så kan du skrue lidt i bagefter. Ja, det er fordi, når man sætter den her på, det er sådan en sjov dims, man har. En skabelon. Så skal man ikke gøre sådan her, men man skal sætte den herude. Ved det der hul, helt derude. I enden af den. Så presser man lidt ned. Sorry for min arm, der lige dækker. Og så skruer man den lidt i, og så går man ud, og så sætter den i.
Det gør jeg lige på hver hjørne. Og Mikkel, hvorfor er det, man bruger den der grønne skabelon? Fordi så bliver det helt præcis. Og hvis det ikke bliver præcis, så kan man ikke sætte det op. Det er så skruerne, de sidder ens hver gang, ikke? Yep. Det er også lidt det, jeg prøver at sige. Ja, det er fint nok. Men det er rigtigt, det skal være præcis, for hvis nu sætter skruen skæv, så rammer den ikke det træ, man skruer den op i. Så det er rigtigt nok. Mhm. Her. Sådan. Okay. Skal jeg tage den grønne? Så kan du skrue den lidt i. Ja. Så tid til at bruge den her. Og så kan du holde her på, så den ikke smutter væk. Ja, vi kan bare lige rykke pladen lidt, hvis du gør sådan her. Så den kommer ud på tip. Så kan den ikke tippe. Sådan. Den er lidt skæv måske igen. Ja, det retter det jo. Det går nok. Fordi du bare har den i munden. Bum. Hvis du bare rykker den, så skruerne er lige over en af de der trænerne der, så vipper den ikke, når du trykker. Shit. Det er ligegyldigt. Du kan bare rette på den. Det var bare det lys, der var over i baggrunden, man rent faktisk kunne se videoen endnu. Yes, det var god. Og det var lige. Ja. Den er godkendt. Lidt skæv. Det er fint. Perfekt. Så er den forberedt. Så skal vi have huden på plads. Så tager vi lige en skammel, og så den der. Tager du den der? Det kan jeg godt. Perfekt. Skal jeg holde den op, mens du skruer, eller hvad? Må du gerne. Hvis du lige tager skammelen lidt til højre, så kan jeg lige stå derinde. Kan du føre den ind? Det var satisfying. Og den passer perfekt ind. Det er dejligt. Så starter du med den der. Yes. Fint. Så tager du den der hen. Den skal ikke rettes, eller hvad? Nej, det kommer den til, når det kommer den op. Det er fint nok. Og så bare så for, at du trykker under bunden her. Så går skruen ikke det, hvor den siger dyk. Jeg skal bare lige have den tilpas i. Det er lidt svært, når man er så tæt på. Vil du længere væk, eller hvad? Nej, det er bare, når jeg er så højt op. No. Yes, det er fint. Kan du nå det der? Vi kan bare skrue ned helt, bare den for fast, så kan vi skrue helt op til sidst. Kan du nå den der, uden at vælge? Jeg kan også skubbe hernede under, hvis det er. 3, Yes. 2, 1. Yes, ikke længere op lidt. De må ikke gå helt op under, så det er perfekt. Det er faktisk perfekt dybde. Sådan der, nu tager vi den sidste. Jeg kan også godt skubbe under, hvis det er. Er du klar? Ja, 3, Yes. 2, 1. Okay, den bliver en lille smule skæv. Ja. Skal jeg rette den, eller hvad? Må du gerne. Det er fint nok. Ingen problem. Det er nok fordi, jeg trykker for hårdt, så. Det kan være. Så kan man godt komme til at skubbe den skæv. Den tager vi bare den der. Den har du sgu lige. Skulle den have lige det aller sidste stykke? Måske skulle den lidt tættere på, så de kunne se, hvad man helt præcis lavede. Ja, vi kan jo lave en close-up på den næste, hvis det er. Men så er den der kommet på. Og den sidder pænt langs kanten, og alle 4 skruer i. Bum. Cool. Så nemt var det. Så laver man en tommel op, så skal vi bare lave den anden side. Yep. Og der kan vi lige starte med at lave kontrolmål. Fordi det kan jeg ikke huske, hvad er. Det var her, ja, det kan vi ikke huske, men det var også der, hvor den var lidt kortere. Så meget kan jeg huske. Ja. Det var der, hvor den var 48,6 og 48,67 stykker. 48,6. Undskyld lige rødt kamera, men det var lige for at lige gøre sådan, at der ikke var støv på kameraet. 48,6. Og så kan jeg måske lave det her til en video, og så den der tapetsvideo til en anden. Det
et andet afsnit. Det bliver godt på den YouTube-kanal, så også. Det er ikke meget, der skal af her. Men der skal lige lidt af. Ja, okay. Var det den anden, vi skar? Ja. Det passer perfekt. Nej, den første der, vi skar, det var den side, der sidder herovre eller sådan noget. Så du kan se, den er en lille bud, en halv centimeter længere, den vi lige lavede først. Det er ikke ret meget forskel, der er på væggen. En halv centimeter er faktisk også meget på en væg. Men pyt nu med det. Alt tæller. Ja, det er det, der er lidt, når man bygger gamle huse om, så skal man nok måle og tilpasse det meste, fordi det er noget gammelt noget. Når det er nyt, så kan man jo Fordi det er noget gammelt. Ja, det er det. Sagde du det? Nej, jeg sagde ikke noget gammelt noget, jeg sagde noget gammelt noget. Nå, jeg troede, du sagde, fordi det er gammelt lort. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. En tapetspind. Det er jo bare vigtigt, at det er ikke en tapetspind, det er et troldtægt, Mikkel. Jeg glemmer det. Du bliver med at kalde det tapet. Det er troldtægtspinden. Sådan der. Skal jeg lige save den? Det kan du godt. Så sender du lige for støvsugeren op. Magic touch. Jeg har lige skruet lyden ned på det her klip, så I ikke fik ondt i ørerne. Det er en meget tynd troldtægt. Hos min over skraldespanden. Prøv at se. Bare ved at lige røre den, så knækker den. Så burde den passe, ikke? Så burde den passe. Også bredden? Nej, vi kan lige have bredden med. Yep. Så går vi lige. Bum. Passer den? Det er så spørgsmålet. Nej! Det passer ikke. Prøv at tage den i, hvor den er ikke så skæv. Og det er fint, den skal lige vi har skåret. Jeg skal lige en lille bitte smule af her, så passer den. Okay, det gør vi. Perfekto. Den sidder der, og det spiller bare. Det er dejligt. Så prøver vi. Nu skal der skruer i, så kommer den bare sådan her. Bum, så der skruer i. Skal vi til at skrue den fast? Og den passer jo heldigvis stadig, for det har vi tænkt på. Jeps. Kommer den her til at filme lidt mere tæt på? Den står på din fod. Skal jeg lige skrue den første skrue i, så den hænger der? Ja. Så kan du skrue det i, så vi kan filme, så du siger, du kan filme tæt på, så de kan se, hvad det er, du laver. Så den fast? Yes. Bum. Så tager du lige los skamme. Nu står den på ledningen. Los skamme. Bombo. Indtil Harry Potter skal jeg lidt også fra mig. Jeg tror lige, vi skal dreje den lidt længere op, faktisk, for nu kommer du meget langt op i loftet. Sådan er. Så kan vi se, hvad du laver. Ja. Er vi klar? Det tror jeg faktisk, vi er. Bare skru. Så kan vi trække den så op igen. Yes, det er perfekt dybde. Og der er lys i boremaskinen, så det er lidt nemmere at se, hvad man laver. Nej! Du skal skubbe. Det der i hovedet, hvad? Ja, du skal skubbe længere hernede, når du gør det. Prøv at gøre det igen. Prøv at trykke. Se. Det gør jeg også. Jeg gør sådan her. Men du skulle da have haft sikkerhedsbriller på. Hvorfor er du ikke til dem på? Hvis du får støv i hovedet. Man skal passe på sine øjne. Nej. Hvad? Spiller det, eller hvad? Ja. Det tror jeg nok, det smager. Se, så har vi sat den der op, den der op. Så det er det sidste, der mangler herhenne. Ja. Så mangler vi kun det spot, der mangler i hullet under lyset, altså. Så er loftet færdigt. Ja. Kan vi lige lave sådan en, hvor vi så bakker bagud, så man kan se det. I den her lange gang. Se, hvor fint det er. Her står jeg for inden. Tak for hjælpen, Mikkel. Det var så lidt.